Hej, jeg hedder Maja Aumann. Jeg har haft en lidt blandet sæson i år, både med maskiner og skader. Men også samtidig en rigtig spændende sæson. Blandt andet under Erik Gundersen på landsholdet. Jeg håber dog på en lidt bedre sæson i 2015, da det nok er mit sidste år på 85 kubik, inden jeg skal køre 500. Det kribler rigtig meget af mine fingre for at komme i gang i 2015. Og så vil jeg bare sige god jul og godt nytår.